Du ser her på en tørretumler med en kapacitet, som vil passe til den mellemstore familie på 3-5 personer. Den ligger i en god energiklasse, og så har den en selvrensende kondensator, så du slipper for at skulle rengøre den før hver tørring. Vi har her sat maskinen op sammen med en vaskemaskine, så du kan få en idé om, hvordan et samlet sæt vil se ud. Vaskemaskinens navn kan du se her på skærmen. Men der findes naturligvis også mange andre modeller, som passer lige så godt til. Ellers så kan du se, at den er ganske klassisk at se på. I venstre side der har du vandbeholderen, i midten der har du programvælgeren, og til højre der har du display og alle tilvalg. Alle nordiske sprog er med til maskinen, så teksten omkring drejeknappen kan ændres til det sprog, hvad du ønsker det skal være. Modellen kan tørre op til 7 kg ad gangen, svarende til 21 våde t-shirts. Den er udstyret med en skånetrumle og medbringer i et blødt design. Det vil passe på dit tøj og sikre, at det ikke bliver slidt mere end højst nødvendigt under tørringen. Den er også udstyret med en sensorstyret tørring, så den stopper helt automatisk, når tøjet er tørt. Det sparer til dels på strøm, men det skåner altså også dit tøj, da det ikke skal tørre længere tid end højst nødvendigt. Den ligger i næstbedste energiklasse A++, og det gør den på grund af den indbyggede varmepumpe, som bruges til at genanvende den opvarmede luft. Og på den måde skal maskinen ikke bruge ret meget energi til at genopvarme luften. Så strømforbruget det holdes altså nede på den her måde. Derudover så har den også en selvrensende kondensator, det vil sige, at maskinen selv renser kondensatoren under tørringen, så du altid sikret en effektiv tørring med den samme lave energiforbrug under hele produktets levetid. Tumbleren her har et hav af programmer og flere tilvalgsprogrammer. Flere af programmerne er naturligvis ved flere forskellige temperaturer, og udover de traditionelle programmer, så er der også flere genvejsprogrammer. Til de typer tøj og tekstiler, som man oftest tørrer, her kan blandt andet nævnes et program til dun, skjorter og så et kort program til uld. Den tørrer ikke dit uldtekstiler, men den puffer det til gengæld op, så det kan tørre ordentligt, når du lægger det til tørring bagefter. Som en afsluttende del af alle programmerne er der mulighed for at slå antikrøl til i op til 2 timer efter tørringen. Så vil maskinen gå ind og sørge for, at dit tøj ikke ligger og krøller. Alle programmer og tilvalgsprogrammer er naturligvis godt beskrevet i brugsanvisningen. Maskinen overholder standardmålene, men husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.